er sket noget her i nat. Det er meget uforklarligt mærkeligt, men LV500 har åbenbart parret sig med LV400. Og ud af det er der kommet en lille ny i flokken og familien. Det bliver lidt spændende at se, om det her det så er en dreng eller en pige. Lad os prøve at pakke den ud. Hurtig fødsel, må jeg sige. Og jeg tror faktisk, at far har det godt, og mor har det også godt, og søskende derovre har det fantastisk, og den lille fætter derhenne også. Det er sgu en lille pige måske. Det er en lille LV 250 Compact. Det er helt nye skud på stammen fra MDB. Der står nogle tænder til hende der. Så skal vi se om ikke det kunne blive til noget rigtig godt. Og hun har fået mælketænder derinde. Lille 80 cm bred slagleklipper. Men til den fars arm har derovre. Det bliver fedt. Så er det overstået. Den er pakket ud. Den er klar til at køre. Den har fuldstændig det samme som alle de andre. Den har et slagleklipper på foran. Den er 80 cm bred i alt. Fasterkoblinger, samme ruller i undervognen. Sideforskydning på hovedet. Den kan skyde bælterne ind og ud. Så har den en lille trækkrog bagpå og et display. Luftfilteret er fuldstændig som på de store, med en cyklon ude. Vi har luftfilteret derovre, dobbelt luftfilter ligesom på alle de andre. En Kawasaki 23 hestes benzin. Gjort dejlig plads til batteri. Værktøjskassen med lader. Masser af køling og luft. Og bare rolig. Den her, den er gennemtestet. Så vil der være mange af jer, der spørger, hvad koster hun så? Jamen 340.000 plus moms. Det er udsalgsprisen på den. Vi kører en kampagne ind til slut juli, og der kan du få den her maskine leveret for 265.000 plus moms. Så det er bare at sige til. Og skulle vi så ikke lige prøve at se, hvad den egentlig kan, den her? Hvis jeg lige tager fjernbetjeningen og starter den, så lige i øjeblik. Start, stop, frem og tilbage, op og ned. Jeg giver en lille demo. Hvis du gerne vil prøve sådan en her, så ringer I bare, så kommer jeg og viser lige præcis, hvad den kan.